Det er dejligt at have chokoladebutik. Bare der vil komme nogen i min chokoladebutik. Ding dong! Nej, goddag og velkommen til min chokoladebutik. Hvad skulle det være? Nu skal du høre. Ja. Jeg kunne godt tænke mig, hvis du havde en chokoladebil. En chokoladebil? Jo, 2 sekunder, kigger jeg lige. Nej, jeg har ikke nogen chokoladebil. Du har ikke nogen chokoladebil? Nej, jeg har ikke nogen chokoladebil. Kunne du lave en chokoladebil? Ja, det skulle ikke være umuligt. Bare en bil af chokolade. Ja, så en chokoladebil. En chokoladebil. Ja, den kan jeg have klar til i morgen. I morgen? I morgen. Samme tid. Vi ses i morgen ved samme tid. Yes. Hej. Hej hej. Chokolade, Ding. chokolade. Næste dag ved samme tid. Ding dong! Jamen, goddag. Hvad skulle det være? Vi har chokolade, grise, chokolade, æg. Hvad skulle det være? En chokoladebil. Nå ja, chokoladebil. Ja, 2 sekunder. Chokoladebil. Nej, det er jo en chokoladebil. En chokoladebil. Hvor fint. Men kan hjulene dreje rundt? Nej, det kan de ikke. Det er jo en chokoladebil. Ja. Ja, Kan okay. du lave den, så Jeg hjulene kan dreje jeg rundt? kan godt lave sådan, at den kan rejse. Så kom igen i morgen ved samme tid. Igen i morgen ved samme tid. Igen i morgen, så har jeg hjul, der kan køre rundt. Okay, vi ses igen i morgen Ej. ved samme tid. Ja, det gør. Dong, Chokolade er ikke det værste, man har. Næste dag ved samme tid. Ding dong! Ja, goddag, velkommen i min chokoladebutik. Hvad skulle det være? Jo, en chokoladebil med hjul, der kan dreje rundt. Nå ja, det var dig. 2 sekunder. Chokoladebil med hjul, der kan køre rundt. Nej, det er jo fint. Og hjulene kan også dreje rundt, kan jeg se. Ja, det kan de. De kan køre. Men Ja. kunne du lave den, så dørene kan åbnes? Så dørene kan åbnes. Ja, det er jo ikke hver dag, man køber en chokoladebil. Det er ikke hver dag, man køber en chokoladebil, du. Vi har en aftale. Kom igen i morgen, så har du hjul, der kan køre rundt, og en dør, der kan åbnes. I morgen. I morgen. Hvornår i morgen? Samme tid. Ved samme tid. Ja. Vi ses i morgen. Senere. Ved samme tid. Ja, hej. Senere, altså i morgen. I morgen. Ja. Ja. Hej. Hej. Næste dag ved samme tid. Ding dong. Jamen, goddag. Chokoladebil. Præcis. Chokoladebil. Chokoladebil. Den er fin. Den er fin. Og hjulene kan dreje rundt. Og hjulet kan dreje rundt. Og dørene åbnes. Og dørene kan åbnes. Ja, men det er perfekt. Smukt. Tak skal du have. Jeg er også selv meget glad for den. Men jeg kender, skal du også have langt lys så? Eller du skal vel have chokolademus ud af udstødningen? Eller et eller andet nu? Nej. Nej? Nej. Det var dejligt. Nå, jamen, skal du så have bilen pakket ind? Nej, jeg spiser den bare her. Nej!